Velkommen tilbage til Aimers på Kokkedal part 3. Denne her gang går det helt amok. Vi får temperaturen til at falde med over 7 grader, hvor den begynder at bip. Det gør den kun, hvis den falder. Og lyset tænder på et badeværelse bag os, og REM-podden går amok. Vi får lampen op i gangen til at lave et helt gnist hele 2 gange, hvor vi bliver nødt til at stoppe optagelserne, fordi at vi tænker, at der er noget, der er ved at manifestere sig. Det går langt over de beviser, vi nogensinde har fået. Men prøv at følge med, for Line har også noget spændende at fortælle for sidste gang. Nu er det jo anden gang, jeg er her på Kokkedal, og jeg må indrømme, at jeg fik mig lidt af et chok sidste gang, jeg kom, fordi at, jeg var selvfølgelig oppe og kigge til slottet. Det gør man jo, når der er gæster. Og jeg gik en runde i huset, og da jeg kom ned i vinkælderen, så stod tingene ikke, som det plejer. Jeg har prøvet mange gange, og det har personalet prøvet, at vi kan komme ned, og lysene er væltet. Men jeg har aldrig oplevet, at det hele det står samlet. Det er også vildt. Det er så vildt, det er sådan her, og det samme med dem her. Og de er ikke tunge, men altså, det er ikke nogen vind, vi kan tage. Det er bare lige flytter sådan. Nej, det stod sådan her, og det var på samtlige borde. Når det var på alle bordene, det var ikke kun her. Nej, og jeg var faktisk nødt til at spørge personalet, om de havde lavet en prank med mig. Fordi jeg synes, det var så mærkeligt. Ja. Også fordi, da I kom, der er det kun mig, der har været dernede. Ja. Og en kollega er åben vinkælderen. Så jeg vidste jo godt, der ikke havde været andre. Jeg skrev til dig, da vi kørte, at vi ikke nåede at komme i kælderen, fordi så kunne det være, at vi kunne komme op og undersøge igen. Ja. Fordi vi ikke nåede det hele. Og der også bliver flere afsnit ud af det, vi har optaget. Og så fortæller du mig så det her. Og det var faktisk også sådan, fordi jeg læste jo din besked, da jeg vågnede om morgenen. Ja. Og da jeg så kommer herop, så går jeg op og henter min telefon, og skal lige læse den her igen, fordi jeg tænkte, jeg synes, du skrev, at I ikke var hernede. Det synes jeg er lidt vildt, også fordi det er ikke noget, jeg har prøvet før. Som sagt, vi har prøvet, at lysen er faldet ned, men det kan være mange årsager. Men at det, der flytter... Altså for mig, det første jeg tænkte, det var, at det virkede som en oprydning. Ja. Fordi det var så ens på alle bordene. Det kan være, der er en, der kommer op efter. Vi har jo været. Jeg ved jo ikke, altså, jeg ved ikke, hvad det betyder, eller hvad man skal lægge i det, eller noget som helst. Jeg ved i hvert fald bare aldrig, eller jeg ved i hvert fald... Det står aldrig sådan der. Det har aldrig stået sådan der før. Det er vildt. Og jeg ved også, at jeg har en kollega... Hvad tænkte du, da du kom med og så det? Det var jo underligt fornemmelse. Jamen, jeg tænkte, det var måske bare jeg, der havde sat det i forhold til en kameravinkel, eller et eller andet, der gav mening. Ja. Men jeg vidste jo også godt i baghovedet, at I ikke havde været hernede med spørg tvivl. Fordi altså, det var ligesom om, at jeg følte det som en oprydning. Ja. Og det er jo ikke sikkert, at I lige har tænkt over, hvordan det skulle stå her hos os. Altså den her standardopstilling. Så derfor lå jeg så meget mærke til det, fordi jeg er jo gået her i flere år, ikke? Ja. Og er vant til at se tingene. Så er der noget, der står så anderledes. Det spotter man jo med det samme. Ja. Fordi man altid gerne vil have, at huset er pænt og lækkert hver dag til de gæster, der kommer her. Så det stussede jeg over. Og jeg har en kollega, en af de unge piger, der er her, som jeg selvfølgelig også har fortalt historien, for vi snakker jo meget om det her med jeres besøg, og hvad finder I ud af? Og jeg har også været meget spændt på at snakke med jer efter sidste gang. Om I har en anden oplevelse end historierne fortæller, og i forhold til, hvad personalet har oplevet. Altså vi, må man jo sige, havde en anden oplevelse. Præcis, det er jo det. Vi følte jo, der blev nærmest fortalt en hel historie omkring en person. Præcis. Ja. Og der kan man sige, der har jeg med hende pigen, hun de sidste par dage, der har vi været her, vi har konfirmationer i den her forårsperiode her, og der har hun været på arbejde, og der har hun sådan 2-3 gange i løbet af vores vagt, hvor jeg også har været her sammen med hende, siger, jeg går lige ned i kælderen og kigger, siger hun så. Det står som det plejer, har hun så sagt, hver gang hun kommer op. Det ser helt normalt ud dernede. Men alligevel også, at det giver lidt eftertanke. Det skal vi altså selv lige lægge mærke til. Ja, det men jeg har nemlig også tænkt over, har det måske sat gang i noget i huset? Måske. Eller er det bare mig, der begynder at forestille mig noget, der ikke er der? For det er jo egentlig en meget venlig ting. Altså hvis man ser det som, at det er en eller anden form, det er jo ikke noget ondt, tværtimod. Det er nogen, der går og passer på os, altså bare... Ja, præcis. Men det er bare sjovt, lige det der, det bliver rykket. Hvorfor lige det der? Det kunne lige så godt have været en stol, det kunne lige så godt have været alt andet. Hvorfor er det lige dem? Det er jo sjovt lige det sted, vi slet ikke er noget, at det lige skal være der. Ja.
Altså, jeg har tænkt mange tanker. Nu er Børsen jo desværre også brændt helt forfærdeligt. Og det gør jo også, at alle steder, som ligesom huset her, altså slottet her, som er så gammelt, vi har jo i forvejen gjort os nogle tanker omkring eksempelvis levende lys. Så vi har jo LED-lys. Og det har vi jo selvfølgelig af hensyn til det brandmæssige i huset, men også af hensyn til miljøet, som jo også er noget, vi går rigtig meget op i. Helt klart at være miljøvenlig og tænke på den del af det. Men så kom jeg også sådan til at tænke på, om det også er et signal på, at et eller andet med, at man passer på eller gør opmærksom på et eller andet. Og det er også fordi, man lige pludselig får nogle andre tanker. Det havde jeg måske aldrig tænkt over dengang, at jeg læste, at Børsen var brændt. Men nu sætter det også nogle andre tanker i gang i forbindelse med I på besøg. Ikke? Det er meget spændende, så jeg er også spændt på, hvad... Altså, jeg glæder mig til, at jeg skal i gang i dag også. Ja, men også grunden til, at vi skal ud igen. Det er jo sjældent, vi kommer ud et sted. Så er det jo sådan noget, vi gør året efter måske. Ja. Altså, at vi ikke har nået. Her der skete der simpelthen så meget sidste gang, at vi ikke kunne nå. Vi kunne ikke nå at komme alle steder, og vi turde faktisk for helt ærligt mere. Jeg turde ikke mere. Nej, du var nok. Jeg skulle ikke herned. Nej. Så sent, efter alt det, vi havde oplevet. Og det var jo også det, vi snakkede om, at altså, os her på Kokkedal er ikke i tvivl om, at hvad skal man sige, historien og det rygte, vi har om at være så besøgt rent åndeligt, at det vidste vi godt, men der er jo ikke nogen garantier. Det er ikke. Vi har jo super mange gæster, som oplever noget, og vi har super mange gæster, som oplever ingenting. Og jeg tænker også, det har også noget at gøre med, hvor modtagelig man er for de ting. Og det, man oplever, er det noget, man tænker over kunne være noget åndeligt, eller slår man det hen med, at det kan være gennemtræk, eller en sensor, der går af, eller et eller andet. Altså, den første gang, vi kommer, så sker der bare så meget. Det er faktisk overgået mange af de ting, vi laver. Det er overgået alt, hvad vi har lavet. Altså, på en aften, der sker så meget. Det er jo kun positivt. Altså, det er lidt vildt. Da vi kørte herop, sidste gang vi tog op til, da vi kørte herop, der snakkede om det. Altså, jeg synes det kan også godt være, at der ingenting sker. Men til at starte med, fordi vi havde jo læst om det her, og den tyske avis, der har sagt, at det her det skulle være verdens mest hjemmesøgte slot. Og jeg tænkte, nu er der pyntet lidt på det. Men efter det, vi havde oplevet, så kan jeg kun give den avis ret. Altså, det må det være i forhold til, hvad man oplever. Ja. Det er jo helt vildt. Det er helt vildt. Ja. Spændende. Men det er spændende. Ja. Det er mega spændende. Altså, jeg er helt sikker på, at vi er lige så spændte som I er. Ja, det tror jeg. Det er dejligt. Ja. Og også se, om det måske er det samme signal, I får i dag, i forhold til med, at I har en fornemmelse af, at det måske er den samme person, der måske også har fulgt lidt jer, og også måske har prøvet at fortælle jer noget. Det kan jo godt være, at det kommer til at også at være med i det her. Det kan også være, at det er noget helt andet. Det kan det være. Det kan også være, at der ikke sker noget. Det har vi også prøvet mange gange, hvor vi har været sted henne, så skete der en hel masse, så lige pludselig er det som om anden gang, så er det helt dødt, ligesom om, at men mange gange, så har man også, men mange gange så har man også bare en følelse af, om der sker noget. Ja. Når man træder ind i et sted. Ja. Det havde du jo også sidste gang. Det havde jeg sidste gang, og jeg har det også i dag. Ja. Jeg ved, der sker et eller andet. Og det første, jeg tjekker i morgen, når jeg vågner, det er min telefon. Jeg skal se, hvad jeg har skrevet. Ja, det er godt. Og den er også på lyd, hvis det går helt galt, så ved I, så kan I ringe til mig, så kommer jeg hurtigt. Ja, hvis du kan se, der er julespil ud af indkørsel, hvor ja. det kommer hurtigt. Ja, lige præcis. Ja, det er godt. Jamen, jeg kan jo kun sige held og lykke, og vi alle sammen venter i spænding på, hvad der sker. Det bliver godt. Ja, det bliver godt. Ja. Puha, sikke en historie, Line og hendes kollega kan fortælle os, da vi kom her igen. Så den her gang begiver vi os ned i kælderen. Det bliver vi nødt til at undersøge for håb på, at der sker noget. Men da vi stod og snakkede med Line, da vi kom, fortæller hun, at hun lige har været oppe på værelset, og hende og Linette går endda derop, og de bliver mega bange. De begynder faktisk at holde om hinanden, fordi Line har været oppe og tjekke, om det hele skal være, som det er. Og lige pludselig står der en dør åben ind til værelset 32, tror jeg det er, eller 31. Og Line og Linette er de eneste, der er deroppe. Og dørene, de er låst, når der ikke er gæster. Så det er meget mystisk, så de bliver meget bange. Men jeg tænker, at vi lige går ned i kælderen, og så går vi op og tjekker værelset senere. Vildt spændende, Kokkedal. Hej, så er vi kommet på Kokkedal. Igen. Den her gang, der tager vi lige fangekælderen, der nåede vi jo ikke rigtig sidst. Så vi starter i fangekælderen, der er noget, turvæk. Nej, det turde vi ikke rigtig sidste gang, fordi vi kunne slet ikke nå det, der var så meget. Men så da vi kom i dag, så lige hun fortalte jo her sidste gang, hvor vi var kørt hjem, at de har været nede om morgenen, og der stod alle lysstærer, nu kan I prøve at vise det. Alle de der lysstærer, de stod sådan fuldstændig samlet hele vejen nedad, og det plejer de jo ikke at gøre.
Og så Linette og Line, de er rundt her nu her. Hvad var det, der skete deroppe? Der skete det, at vi fik at vide, at der plejer at være meget aktivitet oppe på værelse 32. Og der er egentlig låst af deroppe på alle værelser, når der ikke er nogen gæster. Og så blev vi spurgt, om vi kunne tænke os at komme derop og undersøge, og det tænkte vi, det kunne vi godt, så vi ville gerne undersøge værelse 32. Og så Maja og Line gik op for at skulle låse op. I det vi træder ud på gangen, der kan vi se, at døren ind til værelse 31, den står pivåben. Altså som i helt åben. Og vi træder bare 2 skridt tilbage og nærmest står og krammer hinanden og tænker, hvad sker der her? Fordi hun har lige gået derop for at se, om alt er, som det skulle være. Der er aldrig nogen døre, der står åben. Altså, der er ikke nogen døre ind til værelsen, der står åben, når der ikke er nogen her. Det var bare mærkeligt. Og så låste hun døren op til værelse 32, og tændte lyset ind, lukkede døren igen, og så skyndte hun sig at låse døren ind til værelse 31. Jamen, I hoppede også helt tilbage, så... Jeg var sådan helt... shit. Og Line, det er hende, der bestyrer stedet, så det er sådan lidt voldsomt også. Men der er et kamera derovre, det er den, der går i. Det er jo ikke lys, det er bare IR-lyset, der rammer, så det ligner lys. Så den prøver vi lige at undgå lidt. Det er bare fordi, vi har sat overvågning op derovre, fordi der er sket så meget i kælderen. Men vi har sat REM-potten herovre, sammen med os. Den går i gang, hvis der er noget. Og så har vi boomboxen med, og EMF-mål har vi også med, og en voice recorder. Ja, og der ligger også en EMF-mål derovre ved det kamera derovre. Ja. Den ligger på bordet. Ja, men det der egentlig er i det hernede, det er, at i dag der bliver det brugt som... Der er mange, der går på jagt herude på Kokkedal, så man kan sidde hernede og få sin jagtmad og alt muligt hygge. Det er så knap så hyggeligt hernede nu. Og så er det ikke, når det har været en fangekælder. Og det har også været en lade, det har jo været alt muligt i tidens morgen. Det er jo helt tilbage fra 900-tallet. Men det er skummer. Ja. Nå, jeg tænder den her. Så skal vi lige have den her, så vi kan se den. Hvis der er nogen til stede hernede, så prøv at komme over og røre ved det lille grønne lys. Har du tændt boomboxen? Jeg har ikke tændt den nu. Men det kan jeg godt gøre. Vi kan prøve lige at tænde boomboxen, så vi kan få noget lyd igennem. Er der nogen hernede sammen med os? Kom lige ud. Hvis der er nogen hernede sammen med os, så kommer du på at røre det her grønne lys her. Jeg står med. Og sidste gang vi var herude, der var der så meget gang i den derovre. Altså den lyste op konstance. Grønne lys her gør ikke noget, det viser bare, at vi er her. Så hvis I kommer tæt nok på og rører på den, så vil vi se, at der er nogen. Der! Ja, så lige der igen. Så prøv at komme over og røre ved den igen. Bare kom og rør ved den igen, så vi... Hvis du er herovre sammen med os, så kom. Vi er her bare for at undersøge, om der er nogen. Det gør jeg ikke noget. Okay, den sagde okay. Ej, og så lyser. Det er godt, bare kom igen, bare kom nærmere. Fedt. Er det dig, der gør det her med mit hår? Nu bliver jeg helt elektrisk herovre. Så få lige den lov til at lyse. Okay, mand. Hvad siger du? Kan du få den til at lyse igen? Du har sagt okay for. Jo, du har sagt okay. Wow. Det er skummelt. Prøv lige at se, om du kan få den der til. Ja, den hopper nogle gange lige mellem den første og den anden. Kan du få den helt op? Du skal lidt tættere på den. Jo tættere på du kommer, jo mere lyser den. Det var vildt. Den gør ikke noget. Prøv bare at komme tættere på. Vi skal bare lige have den til at lyse lidt mere. Du kan også komme herover. Vi vil bare gerne vide, om der er nogen hernede sammen med os, så kan I tale til os igennem den boks, der står her. Eller I kan komme hen og røre ved den her, jeg står med i hånden. Prøv lige at zoome ind på den. Prøv at gå og røre ved den der, hun står med, det er bare mig, der lige zoomer ind.
Hvad sagde du? Det kan jeg ikke. Du kan da godt røre ved den der. Du er nødt til at bruge noget energi for at få forbindelse til den. Jeg lige zoome den på. Ja. Prøv at komme over og røre ved den. Det kan du godt. Kom så. Det er også vildt nok, så man lige ser, hvor langt man også er væk. Hvad vil du have sagt? Der vil du sagt, jeg er her. Her. Er du her med os? Du kan også gøre, hvis du ikke vil røre ved den, jeg står med her, så kan du også røre det røde lys, der er her bagved. Den fortæller også, hvis I er her. Hvis det er fordi, jeg står med den, så kan jeg også lægge den her. Jeg prøver at lægge den der. Og man lige hopper lige, når du gør det. Kan du røre ved den nu? Han vil gerne igennem på den der. Ja. Er det en mand, eller er det en mand, der er her? Kan du så få den her til at lyse? Det var det. Prøv lige at få den til at lyse. Hvad fanden er det? Der er nogle sjove lyse med ham. Ja, det er godt, det er godt. Bare alt bruger en masse energi. Også rigtig gerne på den anden, der står ved siden af. Den, der lyser rød. Hvor det er vildt, det der. Jeg zoomer lige ned. Det der. Hvad fanden sker? Sådan. Bare bliv ved. Kan du gøre det en gang til? Kan jeg få det til at gøre det en gang til? Det er ikke den. Zoom mig lige ud igen. Vildt med. Bare brug alle dine kræfter. Er det en mand eller dame, der er hernede? Få den her til at lyse igen. Det er skummelt. Det er også vildt, at vi kan få den til at lyse. Kan du bruge en masse energi og komme hen og røre ved det grønne lys her igen? Jeg kan holde nu i luften herovre. Prøv igen. Jeg kan også lægge den her ned igen, hvis du bedre kan lide det. Så prøv at gøre det. Arbejder du her på slottet? Ja, den sagde fandme ja. Hørte du det? Hvor arbejder du henne? Den sagde ja. Hvad arbejder du i? Arbejder du med dyrene, der var hernede? Wow, en mand arbejdede her. Men hvor arbejder han? Nu vil vi begive os op på værelse 32, hvor døren lige pludselig stod åben op på gangene. Og her kommer der til at ske rigtig mange vilde ting. Hvor REM-poddens temperaturmåler begynder at bip, finder jeg ud af, da jeg går ind og læser lidt om vores REM-pod. Det er vildt nok. Det vil sige, at temperaturen er faldet med over 7 grader, for ellers så kan den ikke bippe på temperaturen. Og lyset går også i gang ude på badeværelsen. Det er bare sgu. Så er vi kommet ind på værelse 32. Er det ikke 32? Det er sådan lidt nøjeren herinde, fordi det var herinde Linette og Line. De er kommet op, og så stod døren bare helt åben, og de er altid låst, når der ikke er gæster. Fordi det er jo sådan, når gæster de kommer, så får de jo en nøgle. Nu har vi hængt en pendul herovre ved Linette. Og både Line og Linette, de fløj væk, dengang de så døren, der var åben herinde. Nu sidder vi herinde, og vi har boomboxen til at køre derovre. Og vi har REM-pod. Og vi har kattekuglerne. Jeg kan lige finde ud af, om jeg skal den er lidt højere op. Eller der. Hvis der er nogen herinde, så prøv lige at komme og snakke med os. Ja. Hvor er der en, der sagde hallo?
Jeg prøver så lige at lukke døren ud til toilettet. Jeg ved godt det, men det er bare fordi, der er lys herude for toilettet. Men jeg kan jo ikke se den der, hvis den bevæger sig. Nej, det kan vi ikke. Så er der helt mørkt herinde. Nej, Hvad skete der? det er rimpotten. Prøv lige at slukke den her hurtigt. Hvorfor gør den det? Det ved jeg sgu ikke. Den lyser kun lige i den der, ligesom om der er en, der prøver. Jeg prøver lige at røre Ja. den. Det er som om der er en, der lige er ved at være ved Det den. Rimpotten gør her, er, at der er Hvad faldet lavede du? over 7 til 8 Åh, grader det er i temperatur. Så Nu er begynder vi herinde, den der er at slå helt- ud på temperatur. Det er med imponerende. Jeg stopper lige optagelsen. Sidste gang, der var der bare smæk på hele tiden. Der var noget. Hvad helvede var det? Der er et eller andet ude på den gang. Der er noget på gang, noget. Ham, der render rundt ude på gangen, kan han komme herind og røre ved det grønne lys, jeg sidder med? Hvor jeg holdt helt vejret. Den blinker altså lidt. Ja, den blinker imellem. Jeg vil gerne have, at vi lige får tændt den deroppe. I kan også røre ved de små kugler, vi har til at lægge på bordet her. Jeg kan ikke engang se. Nå, men det er også... Nej, jeg prøver lige at lave en EVP-optagelse. Ja, så prøv at lægge den der. Men vi kan også lige prøve at være helt stille, fordi jeg skal lige høre det ude på gangen derude. Det er så for skummel. Jeg har jo altid totalt super øre. Det lyder ligesom sådan rør. Altså sådan... Jeg skulle ikke prøve at tænde den på. Prøv at lave en. Du er lige helt stille. EVP-optagelse 2 til stedet af Martin Vendinette i på værelse 32. Er der nogen her sammen med os? Er du en mand eller en dame? Hvor gammel er du? Hvad var det? Slap af, mand. Jeg fik et chok. Sluk lige EP'en. Wow. Hvad fanden sker der? Det er det ikke. Hvorfor gør den det der? Bladen er væk. Okay, det er nøjeren. Jeg fik et chok. Men ved du, hvad det mest skumle er? At den lille røde der, ikke? Det er temperatur. Den... Det er sgu da temperaturen, det er det. Det vil sige, at temperaturen den falder herinde lige nu. Selvom vi sidder herinde. Jeg prøver lige at tænde den. Prøv at mærke, hvor koldt det også er. Ja, i hvert fald kuldegysende. Ja, prøv lige at høre den der. Prøv lige at høre. EVP-optagelse 2 til stedet af Martin Vendinette i på værelse 32. Er der nogen her sammen med os? Er du en mand eller en dame? Hvor gammel er du? Kan du så den der? Det var altså virkelig, virkelig skummelt det der. Jeg sidder bare stille nu. Du må godt åbne ud til toilettet, så bare det kommer lidt lys. Kan vi ikke det? Nej, er det fint nok? Det er alligevel skummelt. Hvad det hedder, jeg prøver lige at tænde boomboxen lidt. Skal vi prøve det? Hvad så? Kan du se noget? Den blinker. Ja, den blinker nu herovre. Ej, for sjov, så vender vi os lige om, så begynder det bare at blinke. Er du til stede herinde nu? Det er sjovt, fordi den der har lige gået ud på temperaturen. Det vil sige, det er koldere end, jeg kan ikke huske, om det... Okay, hvem er herinde? Du er nødt til at bruge en masse energi for at kan vise, at du er her. Du skal bare røre ved det lille grønne lys her. Du er fandme som om det der pendul bevæger sig lige før. Det er også sjovt, fordi der er helt koldt over mig. Og temperaturen gik også lige i gang. Det er endnu mere skummel. Jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have det. Hvem er det, der gør det? Jeg kan mærke, at det er helt køligt. Nu prøver jeg lige at tænde den her. Hvem er til stede herinde sammen med os? Mig? Karen. Sagde den Karen? Det er vildt, mand. Det er for sindssygt.
Det er hun ikke Karen, hende der? Jo. Det sagde lige Karen. Det var da helt vildt. Hed du Karen? Hvad? Det bevæger sig. Hvad bevæger sig? Tænd lige ude på badeværelset. Tænd lige ude på badeværelset. Tænd lige ude på badeværelset. What the fuck, man? Den bevæger sig. Jeg så det godt. Det var pendul. Au, du slog mig lige ind i knæet. Det skal jeg lige se. Ej, hvor sindssygt, mand. Vores pendul herovre. Den bevægede sig bare. Wow, man. Den står jo og bevæger sig. Hvor vi sad helt herovre. Ja, vi sad jo derovre. Og pendulet hænger herovre, det kan vi ikke engang se i mørke jo. Prøv at se, hvordan den står og bevæger sig. Okay, så står den bare stille. Den står helt stille. Nej! Nu begynder det der også. Jeg prøver lige at slukke her på den. Hvad fanden sker der? Okay, det er sådan noget. Er det temperaturen, eller hvad? Så kan den bare ud igen. Men hvad sker der lige derovre? Den derovre, så går jeg over til pendul, så hvordan den står og bevæger sig. Og så lige pludselig vender jeg mig om igen, så står den bare helt stille. Og så begynder den der bare igen, og det er jo temperaturen. Og den skal altså under, jeg tror det er under 15 grader ned, før den hoved begynder bare at gå lidt ned, men den biber først, når den kommer ned på fryse, så den nedad. Der er også helt koldt her. Hvem er her? Nu går det amok. Ej, du kan ikke have det lige nu. Jeg kan se det. Okay, der er tændt lys ude på badeværelset nu. Prøv lige at komme over og røre ved den der igen. Eller den der op. Her. Okay. Er det Karen? Hvem er Karen? Hvad var det, var? Er det ikke Karen Gall? Hende, der ja, Karen Gall. sit liv til helvede. Er det dig, der er herinde? Var det Karen ned? Var det dig, der ved dit liv til satan? Eller helvede, eller hvad man sagde? Er det frøken Galle, fru Galle, der er her? Hvis det er dig, der er her, så kom over og rør, for det kan lige grønne lys her. Den bevæger sig før, det er jo fucking... Jamen, jeg har det også på video af pendul, og det stod der, det var altså bare skummelt. Og så ved du, hvad det værste var? Så da jeg skal sådan lige sætte mig ned for at kunne se på det igen, så står den bare helt stille. Og den stod bare sådan og svingede. Det er fint nok, I gør... Ej, der er bare helt koldt her, man. Det er fint nok, at I prøver på at gøre os lidt... Ej. Jeg synes da lige... Man kan i hvert fald sige meget om Kokkedal, at det er det sygeste sted. Men det er ikke noget ondt, det er så fint. Der går den op igen. Nej, I vil os ikke noget ondt, nej. Det var godt. Kan jeg få at vide, hvis du er en mand, så få den lige til at blinke. Er du en mand? Hvis du er en dame, så få den lige til at blinke. Hvis du kan få den der til at blinke. Det bevæger sig så lidt. Bevæger sig på pendul igen. Det bevæger sig så lidt sådan. Gør den det? Det håber jeg ikke. Jeg kan ikke engang se den der. Det er fordi, jeg skal helt over. Jeg prøver lige at tage den bagefter. Jeg skal lige have den der ned til at svare lidt mere. Hvis du er en dame, så får den der over til at bevæge sig. Den der blinker igen. Ja. Er du en mand eller en dame? Det er jo også svært spørgsmål. Nej. Hvis du er en mand, så får den til at blinke. Brug al din energi. Hvis du er en dame, så får den til at blinke. Ej, jeg har bare dårlige vibes lige nu. Mm-hmm. Helt vildt. Har du det? Det er sjældent, nu kender jeg jo sgu mig. Altså sjældent, jeg er bare helt... Det er bare sådan helt mundet. Der, den kommer igen. Du er nødt til at bruge lidt mere af din energi til at røre ved det her, så vi virkelig kan vise, at du er her. Du må godt tage noget af min energi. Hvordan sker det for kameraet? Er det den lille dreng, der er gået med os herind? Er det derfor? Eller er det en endemuret? Er det en endemuret dame? Altså.
Den blinker lige. Det er sjovt, så blinker den lige hver gang. Jeg lige det rykker mig. Hvad det hedder... Jeg kan lige se den derude nu. Vi har virkelig brug for, at du bruger al din energi. Bare få det til at lyse. Det kan også være, det er fordi, vi sidder sådan lige rundt om det hele, og så tænker de, nej, ikke... Du skal ikke være bange for os. Du skal bare få den der over til at lyse. Og gerne meget. Så er vi sikre på, at du er her sammen med os. Det var altså sygt chills, det der med den der... Det har jeg aldrig set før. Den hænger over på et bord derovre. Vi har endda lagt sådan en map over den. Jeg prøver lige at lave en ny af dem her. Ja. Jeg prøver lige at pause den her. Hun skal ikke prøve det. Nej, det lader jeg lige være med. Det kan jeg bare klippe i. Det er bare fordi... Ja. Vi prøver lige at lave en ny EVP-optagelse. Ja. Det vil den gerne. Se, den blinker. Det vil den gerne. Nu kan vi høre dig. Hvis du gerne... Okay. Hvis du gerne vil sige noget til os, så sig noget til mig igennem den her lige om lidt. Og så gik lyset bare ud på badeværelset. Okay. Nu er det i hvert fald mørkt, kan man sige. Vi prøver lige at optage her. Ja. EVP-optagelse 3 til stede Martin i Nette i borgerværelse 32. Er der nogen herinde sammen med os? Er det en mand eller en dame? Er du en lille dreng? Hvor gammel er du? EVP-optagelse 3 til stede Martin i Nette i borgerværelse 32. Er der nogen herinde sammen med os? Er det en mand eller en dame? Det er bare skummel. Er du en lille dreng? Du har vibes derude fra nu. Hvor gammel er du? Er der noget? EVP-optagelse 3 til stede Martin i Nette i... Hvad skete der til sidst? Wow! Slap af. Slap af. Okay, nøjeren. Så skal... Ej, kattekuglen! Ej, rolig. Okay, det var nøjeren. Den der, den slog fuldstændig ud, og kattekuglen der, den går helt amok. Og lyset ude på badeværelset, det er tændt. Og det skal lige siges, man skal helt ud på badeværelset, for at det lys derude, det tænder. Ej, jeg har trippet på, mand. Wow, det var vildt, det der. Slap af, det var sindssygt. Linette, hun er lige blevet færdig med sin optagelse, og hun kigger derude på badeværelset, fordi hun får sådan lidt nøjeren bagved hende, fordi der er helt mørkt derude, ikke? Nej, jeg fik det fucking og så, koldt. ja, hun fik det koldt, men man kunne se på, at du havde nøjeren. Jeg kiggede ud. Og så siger jeg, wow, nu begynder den der over at blinke, den der. Den gik bare helt op. Så gik lyset ud på badeværelset i gang, og kattekuglen derovre på bordet derovre, den tændte. Jeg skal lige høre den her igen. Det lød altså, som om der kom et eller andet til sidst. Prøv lige et øjeblik. Er der nogen herinde sammen med os? Hvor vildt. Ej, det var vildt det derovre. Okay. Nej, nu går den i gang igen. Hvor gammel er du? Jeg skal lige slukke det her. Hvad fanden er det for en lyd, der kommer til sidst? Jeg ved det ikke. Det vil lige se, hvad der sker ved Linette. Lyset tænder på badeværelset, plus en map-måler og kattekugle og Wimpod. Det er virkelig interessant. Slap af. Slap af. Okay, nøjeren. Så skal... Ej, og kattekuglen! Ej, rolig. Okay, det var nøjeren. Den der, den slog fuldstændig ud, og kattekuglen der, den går helt amok. Og lyset ude på badeværelset, det er tændt. Og det skal lige siges, man skal helt ud på badeværelset, for at det lys derude, det tænder. Ej, jeg har trippet på, mand. Wow, det var vildt, det der. Slap af, det var sindssygt. Linette, hun er lige blevet færdig med sin optagelse, og hun kigger derude på badeværelset, fordi hun får sådan lidt nøjeren bagved hende, fordi der er helt mørkt derude, ikke? Nej, jeg fik det fucking og så, koldt. ja, hun fik det koldt, men man kunne se på, at du havde nøjeren. Jeg kiggede ud. Og så siger jeg, wow, nu begynder den der over at blinke, den der. Den gik bare helt op. Så gik lyset ud på badeværelset i gang, og kattekuglen derovre på bordet derovre, den tændte.
Jeg skal lige høre den her igen. Det lød altså som om, der kom et eller andet til sidst. Prøv lige et øjeblik. Er der nogen herinde sammen med os? Hvor vildt. Ej, det var vildt det derovre. Okay. Nej, nu går den i gang igen. Da jeg lige lavede en EVP-optagelse før, der kiggede jeg mig over skulderen til venstre for mig. Ja, der var lyset, der var slukket. Der var lys ude på badeværelset slukket, fordi jeg følte, der var et eller andet derude. Ja. Så går der 10 sekunder, eller hvor lang tid går der? Jamen, der går ikke engang så lang tid, fordi jeg siger, hold op, nu begynder den her nede at gå helt op, og der sidder du og kigger ud mod badeværelset, så lige så tænder lyset på... Ja, lyset tænder derude, og kattekuglen tænder. Ja, og kattekuglen er altså helt over på det bord over ved sengen herovre. Det er altså for sindssygt. Det er sindssygt, det her. Og lyset, det skulle i gang gå ud på et tidspunkt, og sensoren, der skal du helt ud i døren stå. Altså, jeg var helt ude for at tænde den. Ja, det er også helt sindssygt, men det er også sygt, at kattekuglen gik jo også i gang. Den går ikke bare i gang, den ligger bare derovre. Og den der gik helt op. Jeg bliver iskold igen. Gør du? Ja, men jeg bliver ved med at sidde og filme her, det er hyggeligt. Er det dig, der gør det der ved Linette? Tænd lige den rempot derinde. Ja, den lyser igen der. Den blinkede igen. Hvis jeg nu tager den her rempot... Der var din arm. Jeg tager rempotten, tænder den, og så sætter jeg den. Skal jeg sætte den herovre? Jeg prøver at sætte den der ved kattekuglen. Det er faktisk lidt sjovt, fordi det er ude på badeværelset, det kommer fra. Der. Okay, den tændte, det var mig. Ja, det var dig, der rørte den. Den går ud lige om lidt. Ja. Og den står der. Ja, nu venter jeg lige på, at kattekuglen den går ud. Lyset på badeværelset går nok også snart ud. Hvad det hedder... Det var voldsomt, det der. Ja, nu er den også gået ud der over kattekuglen. Hvad det hedder... Det var vildt, det der. Men det er det, jeg mener her. Så. Jeg var helt op. Fik du det? Jeg nåede næsten ikke at dreje over, men den var helt op. Jeg prøvede lige sådan længere ind, for jeg kan ikke rigtig se den. Sådan der. Den var helt op i det røde igen. Nu har vi rempotten derovre. Kattekugle der. En kattekugle på bordet bag den der. Og vi har badeværelset derude, hvor lyset går ud på et tidspunkt. Det er alligevel for sygt. Du er helt bange. Men ved du, hvad der er mest skummel? Det er temperaturen over på rempotten. Den falder så meget. Det har vi aldrig prøvet før, at den falder og begynder at hyle, at temperaturen den falder. Der er is. Hamrende koldt her. Vi har aldrig prøvet, at temperaturen den falder. Der er iskoldt her. Ja. På mig her. Jamen, jeg kan også se det. Der er iskoldt. Det er også vildt. Men synes du ikke, det er vildt, det der med temperaturen på rempotten? Jo. Og du også føler, at du har det koldt? Og vi har også pendul, der har bevæget sig i vildt. Og så stoppede den bare sådan her. Stoppede den. Og det har han der på optagelse, fordi jeg skulle lige vende mig om, lige for at sidde ordentligt, ikke? Og så da jeg kigger op på pendul igen, står den bare helt fuldstændig stille. Det kan du ikke engang gøre, hvis du selv skulle holde ved den. Hva? Er det ikke sindssygt? Nå, man kan da sige, at der sker noget herude. Nu prøver vi lige at tænde for boomboxen. Hvis der er nogen herinde, så prøv lige at få ting til at ske. Det har vi brug for. Der er også nogle af ting, der er meget langt væk. I må også gerne gå over og røre ved det guldkors, der hænger herovre. Det var ligesom sådan en opera. Sådan, Som om der er fest. igen. Og det skal lige siges, at riddersalen ligger lige rundt om hjørnet herovre. Ja. Altså lidt nøjere noget for det badeværelse der. Jeg skal ikke blive bange, hvis lyset bliver skåret ud. Er der nogen herinde sammen med os? Det er der. Den blinker. Hvem er det så der? Ej, hvor er der bare koldt herinde. Gå ud. Der blev sagt gå ud. Hallo? Hallo? Nej, hallo? Nej, der er nogen. Der blev lige sagt gå ud. Der er nogen. Det lød da helt sindssygt. Det var bare meget lavt. Det tror jeg ikke, jeg kan høre på optagelsen. Det lød sindssygt. Er der nogen herinde sammen med os? Ja. Prøv at bruge al jeres energi til at komme ud af den der højtaler derovre.
Jeg er herude. Vi er her. Vi er her. Ej, jeg er hold. Ej, se lige, hvor sløret den er nu. Se lige, hvor sløret. Hvad sker der? Se lige, hvor sløret det er. Hvor er der bliver koldt herinde nu? Wow, den er helt sløret. Hvad sker der? Okay, det er nøjeren. Så kom den bare igen. Slap af. Hvad er det, der sker? Jeg er iskold her. Ja, jeg er også helt kold. Nu slører den igen. Ja, det er ligesom hver gang jeg vil over til dig. Nu prøver jeg at gå herover til mig igen. Så kommer den bare igen. Se. Nu er jeg over ved dig igen. Blinker den. Er det dig, der er over ved Linette? Ja. Nu holder den her. Ja, prøv at holde den i hånden. Der var ligesom musik igen. Okay, så næsten ikke spørge hende. Hvis der er nogen til stede herinde, så får den der til at slå ud igen. Den blinker. Blinker den? Jeg kan lige prøve at zoome ind på, når den blinker. Det er altså ikke kameraet, der kommer tæt på. Det er bare mig, der zoomer ind nu her. Hvis der er nogen herinde, så prøv lige at gå og røre ved den der. Kom så. Hvem er herinde sammen med os? En dreng. En kvinde. Eller en mand. Iskoldt hernede på er I flere herinde? Det er bare hver gang jeg går væk. Det er sindssygt det der. Nice. Det er fedt. Det bliver ved. Det bliver bare ved. Det er fuldstændig vanvittigt. Kan I prøve at få noget andet til at slå ud igen? Hallo? Jeg er jo herinde, siger den. Ja, hvem er her? Nå, du er herinde. Jeg kunne høre dig i højtalen sige, jeg er jo herinde. Okay. Er det den ene? Der er flere herinde. Hvor mange er I herinde? Der er koldt. Iskoldt. Jeg skal snart have en pause. Så må vi lade udstøj lige og så gå op igen. Nej, når jeg har været her, så skal jeg ikke op igen. Skal du ikke? Ja. Prøver vi sgu lige noget andet. Det bliver lyset ved med at være tændt derude. Ja, det ved jeg heller ikke helt. Det er lidt underligt. Hvorfor? Det er bare lige mig, der leger lidt her. Hvad sagde den? Er det bare mig, der ikke engang kan finde ud af den her stativ lige nu, eller hvad? Sådan der. Nu vil jeg gerne prøve at gå herover til pendulet, hvor jeg stod lige før. Skal jeg ikke prøve lige at slukke den der, for det går nemlig i mikrofonen hele tiden. Du kan også se der, hvis det var det, så ville den også slå ud der jo. Hvad? Det er jo fuldstændig vanvittigt det her. Og man har det bare heller ikke ret godt med at stå op. Det er faktisk næsten mere ubehageligt. Men det er fordi, jeg skal lige have den her stang her helt ned igen. Bup. Ja, helt vildt. Men det er fordi, den her er jo helt hernede. Nu prøver vi lige igen. Hvis der er nogen her, der kan se pendulet, så kan I jo se, at den hænger der. Og ved du, hvad det fede det er ved det der pendul der? Den kommer op. Så sidder jeg bare lige ned. Ja, den går meget op lige net igen. Hele tiden. Det er så sindssygt. Ja, helt vildt. Okay. Det er som om, det er over ved dig hele tiden. Det var det helt sindssygt. Jeg er iskold, skat. Jeg er fucking iskold der. Ja, det kan jeg godt se. Den går jo helt fuldstændig banjo. Det var det godt for sindssygt. Ja. Det er vildt alligevel. Og det skal lige siges, at vores telefoner de ligger nede i safe-rummet på fly. Nu tager jeg lige den her kattekugle herovre. Nej, jeg tager den her kattekugle. Ja. Nu begynder den at blinke. Ja. Nu smider jeg den lige op i sengen. Okay. Så ser vi, nu holder den op med at blinke. Ja. Så prøv at slukke den der MMF-måler, der du render rundt med. Bare lige fordi, så kan vi prøve at se, om det ikke kan bruge noget energi på det andet. For så vil jeg lige prøve med den her nede nu. Ikke?
Ja, det ved jeg godt. Det her pendul her, og den hænger under en map, det kan I også godt se der. Og der står faktisk hele fadervor, den står faktisk på det kors der, det er sådan en guldkors. Det jeg gerne vil prøve at se nu, det er, om jeg kan få den til at bevæge sig, ligesom jeg gjorde lige der før. Hvis der er nogen herinde, så prøv at skubbe til det kors der. Så kan vi dokumentere, om I kan få den til at svinge. Det kunne være lidt fedt. Men jeg tror det ikke. Det er som om den bare helt stille. Det ser alligevel vildt nok ud. Men jeg havde den før, der var den gjort. Det var helt åndssvagt som bevægelse. Vi prøver at gå til den der kattekugle derovre. Du lige havde lagt derovre. Er du helt... Ej, det er også vildt. Det er helt vildt, det der. Det var også bare mega godt. Men det er også lidt spændende, ikke? At der sker så meget herude. Det er jo hele tiden. Der er hele tiden aktivitet. Altså, vi har ikke været i et rum, hvor der ikke har været noget. Selv dernede, hvor vi holder pause eller noget. Ja, det er jo også helt sindssygt. Og alle vores telefoner er jo på fly, og de ligger nede i safe-rummet. Så der er ikke noget forbindelse, der kan gå i det. Okay, nu. Hvis der er nogen herinde sammen med os, skal I så komme hen og røre ved det her lys her? Så gør den bare sådan der. I er også velkommen til at røre ved den kugle, der ligger oppe i sengen. Fucking vildt, det slørede fuldstændig lige. Det blev fuldstændig helt bleg, og det hele, det var også dengang, hvor det derude på badevandet stod, det skete. Og hvorfor det lys derude tændt så længe? Jeg ved det ikke. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg prøver lige noget her. Det er altså også galt, når jeg står herude. Okay. Nu prøver jeg lige at lade et lille spejl på væggen her. Mm. Hvis der er nogen herude, så prøv lige at give jer til kende. Det er jo ikke normalt lys, at tændt så lang tid, det går jo ud af sig selv. Det er altså lidt sindssygt. Er der noget herinde, der lys? Mm. Det er sjovt, så slører det bare på dig igen. Så gik det væk. Hvorfor gør det det? Men det ved jeg ikke. Det er virkelig også... Okay. Og det lyser ikke. Hvorfor lyser den ikke? Det er Wimpod'en. Det er nøjeren. Jeg stod helt ude i badevandet, dengang jeg gik i gang. Og jeg har lige sagt, det slørede på dig, dengang jeg gik ind. Kan du gøre det igen? Det var da fuldstændig vanvittigt. Gå hen og rør ved det røde lys igen. Jeg kan også gå lidt væk fra den. Ved du, hvad der er mest skummel? Alle pærerne, de gik helt ud. Den plejer, når den begynder at lyse, og så plejer alle... Den røde, den lyser jo altid, ikke? Der var ikke nogen af dem, der lyste. Er det iskold? Iskold hernede på lægen. Det var så vildt. Jeg tænder den her igen. Og så lægger jeg den her. Ved siden af. Okay, du er her. Ligger du herovre i sengen? Så vil den der kattekugle gå i gang. Men det høves det jo ikke, hvis den ikke bevæger sig. Der er koldt. Ja, du er godt nok helt... Du er helt panisk. Prøv at få den til at slå ud igen, så ved vi, du er her. Selvom det ved vi nok godt. I er meget velkommen til at røre ved den, der ligger lige der. Eller gå hen og gør sådan. Eller den anden der... Ja. Okay. Så du er her. Hvorfor er det altid energien igennem den? Fordi den anden der, den skal skubbes, det er fysisk. Men den har jo også været gået i gang, dengang alt det andet gik i gang. Wimpod'en og den, og lyset ude på badevandet, det er altså sindssygt. Og så sløret hele lortet bare. Og det slørte lige igen, dengang Wimpod'en gik i gang. Det er faktisk sjovt. Begge gange Wimpod'en er gået i gang i dag, der har der været helt sløret. Ja. Så meget. Men du er herinde, det er dejligt. Hvis du er her endnu, kan du så få det lille grønne lys til at lyse igen. Bare gå hen og rør ved det. Der sker ikke noget. Den begyndte at lyse der. Gør den det? Wimpod'en? Ja. Den blinkede med det røde. Okay, det er sygt nok. Prøv at gå og røre ved den. Der igen. Ja, det kan jeg godt se. Der. Ja, jeg kan godt se det. Og det er fordi temperaturen den falder og falder og falder og falder.
Og når den lyser konstant, så er det fordi, den er ved at være så lav, at den går i gang. Det er også vildt, fordi der er jo egentlig varmt nok herinde. Det er jo ikke fordi, der er koldt. Anden lige når vi får det der. Ja, jeg kan godt se det. Både rimpotten og... Ja. Ja. Jeg stopper den her nu her, og så går vi ned og tager en pause. Det er nok bedst. Altså, jeg vil gerne blive ved. Ja, jeg har lige brug for en pause. Okay. Wow, hvor er det sindssygt, at temperaturen falder på wimpotten. Lyset på toilettet går i gang. Kattekuglen går i gang. EMF-måler går i gang. Vores pendul står lige pludselig og bevæger sig og stopper med det samme, jeg filmer over på den igen. Hvad er det, der sker inde på det værelse? Hvad er der sket? Og hvem er det, der gerne vil snakke med os? Det er så mystisk, men virkelig, virkelig spændende. Og nu prøver vi at begive os ud på gangen, hvor det helt vildeste bevis kommer. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. For det tænker jeg stadig over den dag i dag, for jeg forstår det ikke. Men jeg glæder mig til at vise det for jer. Nu står vi her på gangen, hvor vi lige har været inde på værelset, hvor det virkelig, virkelig var nøjeren. Fordi der var en, der så ud. Du var ret i, der er helt koldt. Der er pissekoldt, og det skal altså lige siges, at den dør her... Hvorfor en? Her. Værelse 31. Det var den dør, der stod pivåben, der var jeg Line. Vi ville op og låse op ind til værelse 32. Og Line havde lige været heroppe for at se, om alt var, som det skulle være. Den her dør stod pivåben. Jeg prøver at banke på. Film. Jeg tænder lige den her. Hej! Hej! Er det jer, der gerne vil sige noget? Ej, der bliver helt koldt. Der er iskoldt her midt på Ja, jeg skal lige den her lidt ned, for jeg så kan jeg ikke se dig. Hvad det hedder... Jeg tænder lige den her. Det går nok også meget vildt i gang i. Ja, men det... Der kan... Hvis I er her, ved du hvad jeg synes, der er mest mærkeligt? Det er, at strømmen, den lyder helt mærkeligt. Det lyder som om, at der er noget, der går igennem vores strøm. Her, den lampe, der står der, hvor jeg har sat en pendul op. Der lyder som om, det siger hele tiden, som om der er noget, der er ved at tage energi. Er der nogen, der prøver på at tage noget energi for at vise sig? Vi har lagt en kugle på det her bord, og på bordet dernede på enden. Jamen, jeg kan ikke se det, skat, når jeg står her. Men hvis der er nogen, der har lyst til at røre ved dem, så lyser de bare. Det er bare et tegn på, at I er her. I kan også komme og røre ved den, jeg har i hånden her. Jeg har virkelig dårligt på noget. Kan jeg få et navn? Vi kan også prøve at sætte os lidt ned i sofaen her. Er det skummel eller hvad? Nu sidder jeg her i sofaen. Så prøver jeg på det, så tager vi den her lidt ned. Det er fordi, vi har fået sådan en smart stativ. Wow. Og det var vildt. Nu sidder vi her i sofaen. Linette og mig. Ja, det kan du se. Ej, sofaen den er mega kold. Og det skal lige siges, det er jo ikke, der er lun nok herinde. Hold op, der er mange lyde, der kommer igennem det nu. Der er virkelig meget aktivitet på hinanden. Kan jeg få et navn? Er ikke skum? Prøv lidt mere. Det lyder som sådan en ekko. Det lød... Markus sagde han før. Jeg tror, han sagde Markus. Sagde du Markus? Sagde du Markus? Ja. Han sagde fandme ja. Hvor det bliver koldt herovre. Ej, lad være med det der. Jeg fik edem. Så gik den bare igennem den der. Ej, jeg har til. Fuck, den går mok. Er det dig, Markus? Hvem er Markus? Hvad er det, den siger der?
Ej, det er fandme løgn. Og nu? Så vi er jo lige ved at gå tør for lærplads. Det duer ikke. Nu ser vi her, og vores REM-pod, den bliver med at gå ned i temperatur. Det kan jeg se, fordi der er sådan en føler. Det er sjovt, fordi den gang her, der er jo egentlig varmt, når vi kommer op. Og lige pludselig bliver det bare iskoldt, men det er kun... Ja, jeg var faktisk lige ved at forklare vores temperatur. Undskyld. Du er helt paranoia. Du er paranoia over. Kom nu, forklar. Vi bliver færdige. Jeg vil bare gerne hjem. Hvad gør vi? Jeg er helt mundlam. Jeg plejer egentlig at grine alt muligt. Det kan jeg slet ikke. Det er helt fucked up der. Hvis der er nogen heroppe, så prøv lige at sige noget igen. Vi vil gerne have jer til at gøre noget. Vi kan jo se her på REM-podden, den der. Og du fik chok. At den der, den vil I gerne i nærheden af, fordi den lyser. Nu prøver jeg at tænde den her igen. Jeg tænder EMF-måleren. Kan jeg få et navn? Kan vi få et navn? Det er det sygeste chills, man får, når det går så højt der igennem. Prøv at mærke stangen her, det blev helt koldt lige her. Det kom lige sådan en kulde hen på mig. Det kan også være, det er fordi, de ramte min hånd, det der kulde der. Var det dig, der gjorde det? Det var mig. Hørte du det? Ja, det var mig. Det skal du da lige lade være med. Man kan ikke se den der. Hvad var det? Kan jeg få dig til at gå helt amok og komme med den vildeste lyd, du overhovedet kan? Hvad hedder du? The fuck? Sagde den fuck, ja. Hvad sagde den? Okay. Vil du gerne have, at vi skal gå, så kom hen og rør ved det grønne lys, jeg sidder med her. Man kan ikke se det. Ja. Vi skal lige have noget navn igennem herovre. Kan jeg få et årstal? Hvornår levede du? Eller hvornår døde du? Så den ikke 19 enden. Prøv lige at give mig et årstal. Hvornår døde du? Højere. Det er ligesom om man siger januar nogle gange. Februar, januar. Han er måneder, den der. Hvad? Han er måneder, den der. Men det kommer an på, hvor år det er jo. Ja. Man havde måneder. Kan vi få dig til at gå igennem igen? Hvad hedder du? Vi sidder her på jeres slot. Har I været tjenere? Hvad sagde den? Jeg ved bare, jeg bliver iskold herovre. Ja. Det er også nøjeren. Der er ikke længe inden vi kører, så vi vil gerne have nogle svar. Det er så nøjeren dernede af. Du kan også komme ind og røre ved det lille røde lys, der står på bordet.
Dem kan I også røre ved, ja. Så var der smæk på igen. Fedt. I kan også røre ved det grønne lys her, ja. Ja. Nej. Men det gør du jo. Du skal bare røre ved den der. Ja, kom så. Giv os nogle flere svar. I kan også gå over og røre ved den lille kugle, der ligger på bordet derovre. Med blomsten. Hvis du går hen og rører ved den, så ved jeg, at jeg har. Der kommer altså bare nu. Så lyser den igen. Det er hver gang, jeg vender den her. Hej. Hørte du det? Der. Nu er smæk på. Er det en lille dreng, der er heroppe sammen med os? Okay, det er en lille dreng. Er det dig, som hængte derovre værelse 30, som vi sidder lige ved siden af? Er det den lille dreng? Ja, pulvis. Ja, siger den inde i boombox. Var det dig, der hængte der heroppe på loftet? Ja, sagde den. Wimpotten går mok. Ja. Wimpotten går så mok. Og her. Og der. Okay, så det var dig. Ej, jeg har også gods ude. Og den der, den blev også ved. Og her, den går helt amok igen. Jamen, så kom. Hej nu. Okay, det er vildt. Så det var den lille dreng. Ja. Og så stoppede den igen. Der er også koldt. Den der lyd, der skete der på Rimport, det er, når det bliver så koldt, og det hele slår bare ud. Okay, det var den lille dreng, der hængte sig deroppe. Det hele, det gik ud. Fed bevis. Kan du fortælle os, hvad du hed? Hvad hed du? Hvad? Prøv at blive ved. Hvad hed du? Det kunne jeg ikke høre. Prøv igen. Fuck. Ej, hvor sindssygt det egentlig slog bare ud. Ej, jeg får chills. Han har hængt sig lige over værelse 30, der er lige derovre. Der er han hængt sig op på loftet, deroppe har vi været op. Det hele, alt vores udstyr gik i gang. Det var meningen, vi skulle have sovet derinde sidst, vi var her, men... Jo, men det er da for vildt bevis, det der. Ja. Og den stoppede også bare. Og så, da vi egentlig spørger ham, så kommer det hele bare i gang. Ja. Men vi vil rigtig gerne vide, hvad du hedder, og det har man aldrig rigtig vidst. Det er godt, du prøver. Du er bare nødt til at bruge noget mere. Ja, men jeg kan høre en lille stemme. Den kommer bare ikke ordentligt igennem. Nu er det nok gå hurtigt, kan du høre det. Hed du Daniel? Wow! Hed du Daniel? Hvis du hed Daniel, så kom hen og rør ved det grønne lys, jeg sidder med her. Det var vildt, den lige gik ud derovre. Emil eller Mikkel? Du ved ikke Daniel. Det lyder bare som det. Det kan jeg fandme nok med. Det er helt mange. Prøv igen, højere. Brug al din energi. Satan der, mand. Helt op bare. Hed du Daniel? Morten? Hed du Morten? Wow! Den sagde ja. Hvis du hed Morten, så kom hen og rør ved det her lille grønne lys. Hvis du rører ved det her grønne lys, så ved jeg, at du hed Morten. Hed du Daniel? Det er sjovt, hvad kan han nævne noget med Daniel, så går den også meget. Hvad med Martin? Martin var jo også meget populært med ham dengang. Hvad med Jens? Mogens? Nej, siger han. Wow! Hvad var det? Hvad var den til? Der er koldt herovre nu.
Hvad var det, den sagde? Men det var fucking sindssygt, da vi sad inde på værelset der, det kamera, det slurede fuldstændig. Hvad fanden skete der? Det var der bare gik sådan en kæmpe tog Ja, over det var hele. det, og så gik hele lortet i gang. Men det er virkelig ikke spændende. Jeg slukker lige derovre lidt. Det er godt nøjere at høre på. Ej, mand. Men det er sjovt, den vil gerne forklare, for hver gang jeg siger noget, så kommer den bare med en mega høj lyd. Og det lyder bare skummelt lidt op, for det der lampe der, det lyder bare som om, der er overgang i det hele. Og den deroppe, den. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror, at vi pakker for nu af. Jeg synes godt nok, vi har fået rigeligt her, ikke? Hvad? Kæft, hvor vi ikke gerne have den med i gang. Men det tør jeg heller ikke, når det går i gang. Vi kan lige den her igen. Vi prøver sidste gang. Sidste gang, så får du chance. Skal vi have et navn? Vi skal have et navn nu. Eller en årstal, dato, hvor gammel du er. Årets krig. Hvor gammel er du? Seks. Var du 6? Ja, det kom bare meget lavt. Var du 6 år, da du hængte dig selv? Der er ikke nogen på 6 år, der kan hænge sig selv. Nej. Hvor vildt. Jeg er ikke sikker, at det er Var der nogen, der hængte dig? Ej, der er nogen, der prøver på at komme igennem. Så kom igennem. Hvis en dreng på 6 har hængt sig sammen for det. Hvad fanden siger han? Jeg ved det virkelig. Forsvind. Nej, den sagde, hvordan kom den hjem? Min ben, det ryster over det hele, mand. Ja, min ben, det ryster over det hele. Vi har fået lov til at komme ind og dokumentere, om du er her. Så det vil vi rigtig gerne. Kunne du ikke hjælpe os med at give et årstal? Eller et tal? Navn? Hvad? Konrad. Konrad! Hed du Konrad? Ja. Okay. Ej, det er vildt. Du hed Konrad. Ej, der bliver koldt. Konrad. Konrad igen. Der bliver sagt Konrad. Du hed Konrad. Der blev sagt Konrad 2 gange. Er det okay, vi er her, Konrad? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Vi gør der ikke noget. Var det dig, der hængte dig, Konrad? Havde du det træls? Eller var der bare nogen... Ej, den kommer op. Var der nogen, der ikke var gode ved dig? Den blinker, den blinker. Var det fordi, de ikke var gode ved dig? Ja. Og den blinker. De var ikke særlig gode ved dig. Kan du høre det? Wow. Det var chill. Det var chill. Der er et eller andet, der er ved at manifestere sig her. Det kan du se, det hele det blinker og går på. Ja. Okay. Vi bliver lidt bange nu. Er det stadig okay, vi er her? Nej. Konrad. Hallo? Nej, gå. Jeg synes også, den sagde god. Skal vi gå? Okay. Ja. Gå ud. Skal vi gå ud? Okay, så går det der ned i gang nu. Ej, jeg kan ikke mere.
Det hele går i gang nu. Den gør det igen. Nej. Jeg stopper. Vi stopper. Vi stopper. Den går så mok. Ja, vi stopper. Ej, wimperen går så mok. Okay, det går helt amok. Okay, tak. Stop. Kan jeg ikke slukke den her? Vi holder. Okay, det skulle vi lige have slukket for noget. Det var med nøgen. Så jeg lyser op. Det er så bare... Det sagde du. Ja, og det var ikke bare sådan, ligesom når der er noget, der går ud, det sagde... Ligesom når der gik noget signal i. Og de sagde også, at vi skulle gå. Så nu går vi. Men jeg tror, den lille dreng hed Conrad. Det gjorde han. Det er 100, fordi der blev sagt Conrad 2 gange. Er du gay, jeg chills? Fik du det der op, da det så... Ja, man kunne se det. Jeg kunne se det i min ansigt på skærmen. Jeg sad og kiggede på skærmen, så bare... Kokkedal, den lever op til lige præcis det, vi regner med. Og meget mere, det gør de. Det er det sygeste, vi nogensinde har prøvet. Ja, og nu har du det bare fint, fordi nu er vi slukket for udstyret. Det er bare overhovedet ikke fint. Nej, det er overhovedet ikke fint, men det er det der for vildt. Hvad? Fuck, det var vildt. Du tør slet ikke røre ved den der pendul. Hvad tænker du om Kokkedal? Jeg tænker, det er fuldstændig sindssygt. Hvad tænker du sådan? Altså, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige det. Når vi har sat derhjemme og læst om, det var det mest hjemsøgte sted i hele verden, faktisk. Det lever op til sine forventninger. Det gør det. Det er fuldstændig sindssygt. Det er så vildt, det her. Det er fuldstændig vildt. Man er bare helt mundlam. Det er sådan, man kan slet ikke finde ud af, hvad man lige skal sige. Et eller andet sted, så har jeg lyst til at køre hjem, men et eller andet sted, så har jeg også bare lyst til at undersøge noget mere. Ja, det har man jo. Det har man. Men det er også bare det, når det er, de begynder at sige, at man skal gå og det der. Ja. Så er det måske heller ikke særlig fedt. Man skal blive også nødt til at respektere tingene, fordi det er ikke normalt, at lysen de også begynder at blinke. Vi snakkes lige ind. Vi går lige ned i safe-rummet. Så kan vi lige prøve at tage den. Ja. Kan du høre det? Wow. Det der, det var chill. Kan du høre det? Wow. Det der, det var chill. Kan du åbne døren? Så går jeg lige håndholdt her på vent 2 sekunder. Vi vil bare gerne sige tak for i dag heroppefra. Skal vi have en, så tænder lyset herinde. Okay. Jeg ved ikke helt, det er jo det, er så skummelt, fordi jeg slet ikke har været på den gang her i dag. Hvorfor står den der åben? Det er sådan noget, hvor de har håndklæder. Prøv at lade åben. Hvorfor står den åben? Okay, det er altså også nøjeren. Bare lige luk den igen. Men er det ikke mærkeligt? Jamen, hvorfor er den slet ikke på? Der var sådan en has. Okay, det er chill. Hvorfor står den dør åben? Hvad fanden er det lige, der sker? Hvad fanden er det, der sker? Ja, det kan jeg godt forstå. Men den anden dernede, den står sgu da også åben. Jamen, det gjorde den også sidste år. Gør den det? Nej, den er lukket, den ikke? Nej, den er åben. Den er åben. Okay, den dør derinde, den var også åben. Ej, okay, jeg skal ud herfra nu. Det skal jeg altså. Det er simpelthen for chill. Kan du åbne den? Hvorfor stod den der åben? Det er jo en hasp, der skal op. Og døren derovre, den var også åben. Ud. Ja. Nu går vi lige ind i safe-rummet. Nu kan vi lige tage en snak. Skumleren. Det var simpelthen for skumleren. Hvad? Nå. Jeg vil godt lige tage det her lys herfra nu. Du er sindssyg, Nat. Jeg er helt fucked. Men man har også bare lyst til at blive ved. Fordi det er så vildt, men det er også bare... Når tingene det bliver så nøjeren der, så er det bare heller ikke rart. Sådan at blive ved. Nu fik vi så lige Conrad igennem. Og det der, det var eddermame med nøjeren. Det er fordi, der er så stille. Og så er det bare virkelig uhyggeligt. Du ligner en, der har et skidt. Hvad? Ja, det er fuldstændig vanvittigt. Det er jo slet ikke til at forklare, altså alle de ting, der er sket i dag. Men det er også vildt ind. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Man prøver lige at se de omgivelser, vi er i. Man kan da kun sige, at Kokkedal, de bare skal have en tommel op for det. Altså,
Både måden, de har... Jamen, bare alt det, de har lavet, altså for at få det til at se ud, som det gør i dag. Altså, man føler virkelig, at man kommer tilbage til den tid. Ja. Og det har været nogle rigtig, rigtig fine mennesker, der var det dengang. Nå, nu vil vi lige pakke lidt ned, og så tror jeg, det var det. Puha. Jeg ved næsten ikke engang, hvad jeg skal sige. Kokkedal er det mest vanvittige sted i hele verden. Det har de fuldstændig ret i, når de skriver om, at det er det mest hjemsøgte sted. Men Kokkedal er meget mere end det. Jeg skal love for, at Gorm han har et meget fantastisk flot slot. Det er værd at tage ud og besøge. Og vi glæder os til, hvor vi nu skal hen. Line har flere steder i ærmet til os, så husk at følge med. Og tusind tak til alle jer, der ser med.